Skal jeg bare sige noget? Ja. Her har jeg en krabbe. her. Nu har jeg nok hørt, at en krabbes ben vokser ud igen. Men hvis I ikke har, så har den her lige vokset et ben ud igen. Og den her ben er jo meget langt. Og så er det her også i gang med det. Og den her klø også har gjort det. Hvordan tisser en krabbe? Den tisser ud af øjnene. Og spiser en af de der to der. Så sidder der to dejlige hvide tænder derinde, som jeg gider godt at have. Og så derinde kan man se, om det, her kan man se, om det er en pige eller en dreng. Og hvad er det der? Det er en dreng. Hvordan kan du se det? Det er, når det er en trekant, så er det en dreng. Og når det er en lille sådan rund cirkel, så er det en dame. Okay. Det er det. Det er på den måde, man kan se den på. Var det dagens krabbe-lektion? Ja. Tak.